Hej, jeg hedder Lene, og jeg er fra Stoffersyge i Skanderborg. Vi er godt i gang med den nitalong, der kører lige nu fra Rowan. Det er Martin Story, der har designet spændende lapper, som ender i at blive til en pude eller tæppe. Og vi er nået til mønster nummer 2, og jeg vil vise jer nogle af de detaljer, der er på mønstret, fordi mønstret er på engelsk, så I får lige nogle fif til at komme godt videre herfra. Den firkant, der er mønster nummer 2, det er denne her, der har en super fin snoning, der kører rundt, og perlerne er placeret her på midten. I video nummer 1 viste jeg, hvordan man fik perlerne på tråden, og det er den samme teknik, der er brugt her, så perlerne er trukket på forhånd. Så skal jeg vise jer, hvordan man skal lave en snoning. Jeg har forberedt det lille strikketøj herop til den første snoning. Og på engelsk hedder den snoning, vi skal lave, en cable six back. Og cable står selvfølgelig for at sno, og six betyder, at det er hen over seks masker, og back betyder, at vi skal have maskerne bag ved arbejdet. Så nu strikker jeg hen til, hvor min snoning skal være. Cable six back betyder, at vi skal bruge en hjælpepind, og så sætter vi tre masker på pinden. Og back betyder, at vi skal have det bag ved vores strikketøj. Så skal jeg strikke tre ret. Jeg skal lige have tråden med her. Så strikker vi tre ret. Og så skal vi strikke de tre, vi har på hjælpepinden, også ret. På den måde får vi snoet maskerne. Det foregår over seks masker, og de tre masker er taget bagved. Og det giver snoningen herover. Det var den første snoning. Så er vi nået til den næste snoning, her hvor vi skal have delt snoningen, der skal løbe hver sin vej. Den vi skal lave nu hedder cross for right. Og vi skal tage den første maske af her, som er en vrang, og holde bag ved arbejdet. Så strikker vi tre ret. Og så strikker vi masken for hjælpepinden vrang. Og så kommer der en cross for left, hvor vi tager tre masker af på hjælpepinden foran arbejdet, så strikker vi en vrang, og så strikker vi de tre masker ret fra hjælpepinden. Så får vi delt vores snoning, så den nu arbejder sig henholdsvis til højre og venstre. Så er vi her på vrangsiden, for nu er vi klar til at skal have puttet perlerne ind, og vi strikker hen til, hvor snoningen er, så skal man lave en vrang. Og så skal vi placere en perle, og det gør vi ved at tage næste mask vrang løs af, og lade tråden blive på bagsiden af arbejdet. Og der skubber vi så en perle op. En perle helt op til den sidste strikkede maske, og så strikker vi en vrang sådan her. Så perlen bliver altså placeret på bagsiden af arbejdet, som er det, der bliver vores ret. Og så skal vi have to ret og en vrang. Og så igen en perle. Jeg tager masken løs af, som om den skal strikkes vrang. Skubber perlen helt op til den sidste strikkede maske. Og strikker en vrang. Og på den måde får vi perlerne placeret, så de popper ud på retsiden. Så det er en lidt anden måde end den første firkant, men her kommer perlerne til at ligge flot op på snoningen. Når snoningen nu kommer til at arbejde sig ud af, så kommer perlerne efterfølgende her. Så her var der lige lidt fif til den anden udfordring i Martin Story's nitalong. De teknikker, vi har brugt nu i firkant nummer 2 og firkant nummer 1, de går igen i firkant nummer 3. Så bare rigtig god fornøjelse. Husk kaffen dertil. Det er herligt at lære noget nyt.